Jeg er Niels Rønsholdt. Jeg er komponist. Jeg har skrevet værket her, Civilisations, til Athelas Symfonietta og Klangfestivalen. Og det grønlandske kor, Avat-koret. Jeg holder meget af en musik, som går i kontakt enten med virkeligheden i en eller anden forstand. Det kan fx være en politisk virkelighed. Det kan også være en anden tid, altså går i kontakt med en anden tid, altså kunsthistorien, musikhistorien. Det kan også være, at musikken går i kontakt med andre områder af musikken, end den, som vi lige arbejder i her, altså sådan en klassisk moderne kontekst her, men at den for eksempel går i kontakt med popkulturen eller visuel kultur på forskellige måder. Der er en slags politik i det her værk, altså Civilisations skal forstås, på dansk kan man sige det på to måder faktisk, man kan sige civilisationer, men det er især i betydningen civiliseringer. Fordi det, som jeg egentlig har gjort her, det er at tage et materiale, som er et slags usiviliseret materiale, og så forsøger jeg via en række greb, så forsøger jeg at civilisere det. Der er usiviliseret musik, og der er civiliseret musik. Og det skal selvfølgelig forstås sarkastisk, så at sige. Fordi den musik, som jeg civiliserer her, det er nogle optagelser af trommedans, grønlands trommedans, rigtig gamle optagelser helt tilbage fra 1906. De her sange, trommesange, kommer fra Thule-regionen, de fleste af dem. Og mit udgangspunkt her er ligesom i en lille skala, kan man sige, at gentage den her meget brutale måde, som Danmark har faret frem på igennem historien, altså i Grønland, som deciderede koloniherre. Og det er noget, som vi i Danmark selvfølgelig er bevidste om, og selvfølgelig taler om, men vi har alligevel, synes jeg, der ligger en slags, vi har en slags selvforståelse som hygge, kolonialister. Ikke? At det var ikke så slemt, og vi var ikke så slemme, og det var mange af de andre, som var meget værre, og så videre. Og det gælder jo både i forbindelse med de vestindiske øer, og i forbindelse med Grønland, og så videre. Og det tror jeg er en meget typisk dansk kujonagtig mentalitet, faktisk. Vi tør ikke engang at sige undskyld til de vestindiske øer, af frygt for erstatningskrav, og så videre. Så det forsøger jeg at udstille lidt her ved at sætte mig selv i rollen som kolonisator, altså kolonialist, og så faktisk altså været ret brutalt ind i den her musik, den her oprindelige musik fra Grønland, som er utrolig fint følende, og som har i modsætning til vores egen kunst, jo rent faktisk har et formål. Altså den er helt konkret til for at for eksempel komme i kontakt med en åndeverden, mildende ånderne i forhold til jagt og så videre. Så den har rent faktisk en konkret funktion for mennesker. Noget, som vi jo ret sjældent kan sige om vores egen kunst, hvis man skal være lidt kritisk. Jo, altså værket hedder Civilisations, men det har også den her undertitel, som er en national-romantisk symfoni. Og det er både helt konkret, altså at der er stilreferencer til Gade, Hartmann osv. Så er der også noget konkret omkring altså Grundtvigs idé om den her at genfinde en nordisk ånd. Og det må man sige, at altså på den måde er det en sarkasme over den nordiske ånd, vi så har genfundet i det, vi kalder rigsfællesskabet i dag. Men musikken er jo selvfølgelig baseret på de her trommesange. Og det er de helt konkret, fordi vi hører faktisk samples. Og så er de også i orkestermusikken, så de er ligesom flettet ind, støbt ind i en slags national-romantisk musik. Så det er de her enkle melodier, som så går igen nogle gange enormt hurtigt. Meget, meget hurtigt. Så de nærmest virer forbi. Andre gange meget, meget langsomt, så de ligger som sådan nogle meget langsomt udtrukne melodier. Og andre gange helt konkret via samples, og nogle gange sådan halvkonkrete i koret som fragmenter.